op i Aalborg, som support for Mini Sphinx. Tog vi sydpå hjem mod Aarhus, der blev drukket vodka drinks. Der var guitar jam i bussen, og musak i stereo. Karavellen kørte spidse, med lidt hjælp fra Texaco. Men efter cirka 60 minutter, og en smirne Vladimir, kunne vi mærke bussen ryste, så vi tvang den ned i gear. På en resteplads i Gerlev, ikke langt fra Randers Fjord, slog vi lejr ved en grillbar i et øko-gumlekor. Vi er helt sikkert fra Jylland, og vi spiller i et rimelig dyrisk kropben. Fra det store vildmandsskæg, jeg fortalte lidt om gnuen og legenden Dr. Phil, om ham der Puk fra Kæreby og Lars Elstrups fodboldspil. Vi tændte på lige græsset og tog hul på en giraf. I det fjerne kunne man høre gluen holde brænd og træf, og frityren der på disken bag et aflagt jolly skilt gav hundene i bandet modet på at jage vildt. Vi er helt sikkert fra Jylland, og vi spiller i et rimelig dyrisk kropbind, og på vodka blad Tunneldal, kunne man se en kronhjort falde i den seje gilde sal. Og på